Hi guys, ikke lidt til mit big ass forehead, men i dag der skal vi lave makeup, og der kommer lige en lille storytime også. Ikke så vildt, men who cares. Jeg har allerede lavet min øjenbryn, og der brugte jeg den her fra Essence til min øjenbryn, og så jeg brugte ikke den der ting, der var inde i, fordi den er lidt ass. Så brugte jeg den her i stedet for. Den er fra Real Technique. Så moisturiser jeg lige mit ansigt med det her, fordi det shit, and this shit, it's the best. Jeg bruger hele tiden det der som moisturiser. Let's get into the story time. Så jeg er hjemme ved min veninde, ikke også? Og så vi drak som alkohol, ikke også? Fredag, i dag er det så søndag, altså fredag, og i går, lørdag, det er søndag i dag, og så, så først var vi hjemme ved hendes mor fredag, og så, jeg kan ikke engang huske, hvad vi lavede der fredag, vi drak i hvert fald, det blev hurtigt akavet at snakke om, og så i går, der drak vi så, og så tog vi hjem til hendes far, og så tog vi så i Løbjerg for at hente noget mere alkohol. Og så købte vi så en små suge med mango. Fordi selvfølgelig skal vi have med mango. Altså jeg elsker mango. Jeg har mango til at stå lige herovre på bordet. Men den var lidt for gammel, så den smagte ikke så godt. Så jeg ikke spist alt meget af det. Men så, kører vi det så, og så tager vi så hjem til hende og drikker lidt og sådan noget. Og så er der den her dreng, der sådan, vi kalder ham lige, vi kalder ham Ed. Okay, Ed skrev så til hende, at han måske havde en af hans venner, der måske var min type. Og så tænkte jeg sådan, we gonna try it. Og så var lidt ned fra Fit Me. Og så, så får jeg ham så på Snap og sådan noget, og vi skriver lidt sammen. Og så bestemmer vi os for, bare lige, jeg blev hentet klokken 12. Det var der, hvor det var, at mine forældre sagde, at de ville komme og hente mig. Jeg måtte ikke sove hos hende her, min veninde. Ja. Så aftaler vi, at vi skal mødes, det ved ikke, 7 kilometer væk fra, hvor vi var. Fordi det var der, hvor de var til fest henne, ikke også? Det skal jeg lige få min stemme her. Nå, det er lige meget. Og så, så bliver vi så kørt derop af hendes far. Og så, sådan, der var klokken jo sådan 11:30 eller sådan. Og så har jeg skrevet til mine forældre sådan, prøv lige at hente mig lidt senere, fordi vi skal ud til de her drenge nu. Og sådan, så var de sådan fucking sure. Og var sådan, ja, så længe du er hos hendes far klokken, 12. Fordi det er der, hvor vi kommer og henter dig, og det er også sådan, I skal være hjemme ved hendes far klokken 12. Og så er vi jo sådan de her 7 kilometer væk fra, hvor vi sådan boede, ikke også? Og så, så er vi så ude at gå for at prøve at finde de her drenge her, ikke også? Og så skal vi tisse helt vildt. Så vi beslutter os for at gå ind i en have og tisse. Og så det gør vi jo. Det ved ikke. Men så, så møder vi dem så. Og inden da, der havde min veninde jo drukket hele den der fucking små suger, ikke også? Og så beslutter jeg mig for, fordi hun er færdig med den. Og så kaster jeg den bare sådan, bare lige ud. Og vi havde lige set de der drenge, ikke også? Og så, de går så bare den anden vej. Yes, så the fuck. Og sådan, de havde jo også gået sådan, 1 eller 2 kilometer for at mødes op med os, ikke også? Bare lige de 16. 1 og 2 er 16, okay? Og vi er jo 14, 15. Hun er 15, jeg er 14, men jeg bliver snart 15. Hun er lige blevet 15. Og den her, Huda Beauty, Easy Blur.
cheesecake, Fauna cheesecake. Nå, men så kaster jeg den, og så kan jeg så se dem, og de kigger bare på mig kaste den der flaske væk. Og det var så akavet. Og så sådan går vi op til dem og sådan noget. Og her var klokken sådan, du ved, 10 minutter i 12 eller sådan noget. Og så ringer hendes far, altså min venindes far, så til hende. Og så siger sådan, at Malene var der, og sådan alt muligt, og hvor vi var henne, og sådan alt muligt. Og så vi synes jo bare, at det er fucking akavet, at vi allerede skal hentes, fordi nu er vi jo taget så langt, og de er også gået så langt. Og så sådan begynder vi at gå over til Mac'en, fordi den ligger ikke så langt væk fra der, hvor vi var. Og det var fucking træls, fordi jeg havde frosset min lokation der, hvor vi var, ikke også? Så min mor ikke kunne se den. Men så går vi lidt, og sådan, ja. Og så kommer der så en bil bag os, og så kigger jeg sådan der tilbage, ikke også? Og så er det fucking min mor. Altså, bro, og så kommer der så en bil bagved, og det er så min venindes far. Så sådan, de var jo begge to bare sådan kørt, ikke også? Står de der og bare sådan og kigger på os, og så går jeg så over til min mor, og sådan, du bliver sur på hende, ikke også? Fordi sådan, jeg havde sagt til hende, at hun skulle komme lidt senere. Og så, altså sådan, I don't blame her. Det er jo min egen skyld, men sådan, du ved. Ja. Og så går jeg så over til bilen, og sådan, du ved, er lidt sur på hende. Og så råber bro bare sådan, sæt dig nu ind i fucking bilen, Lærke. Og så sådan, råber jeg bare til de der drinks sådan, vi ses! Ikke også? Sådan, det var fucking akavet. Og jeg fik det største og værste voice crack, der jeg råbte til de der drenge sådan, vi ses, ikke også? Det var så fucking akavet. Og så nu har vi lige misset vores chance. Håber jeg ikke, vi har. Men det tror jeg low-key, vi har med de her drenge her. Men så kommer jeg så hjem og sådan noget, og så går jeg så i seng, og jeg er fucking sur. Og så sådan, mine forældre tager min telefon om aftenen. Og så sådan, om morgenen er jeg sådan, kom med min telefon. Jeg vil gerne have min fucking telefon. Ikke også? Og sådan, bare kom med ned og spise morgenmad, så skal du nok få din telefon. Og så er jeg sådan, jeg gider fucking ikke spise morgenmad. Altså, jeg er ikke sulten. Og det er jeg aldrig, sådan vitterligt aldrig jo. Men så går jeg så ned, fordi jeg gerne gider have min telefon, og så spiser jeg morgenmad med en, og sådan, og så sådan, når du snakker pænt, må du få din telefon, fordi jeg er jo fucking sur, ikke også? Men så ender det så med, at jeg smadrer nogle af de ting, der står på sådan en reol-agtig. Og så bliver hun jo sur og sådan noget der. Og så går jeg så ud i køkkenet. Og så ser jeg, der står en vandkande, eller sådan et eller andet plastikkande til vand. Og så står vi og skændes lidt derude, og så vælger jeg at fucking tage den der op og smadre den ned i jorden, ikke? Og så går den jo i stykker. Så går jeg så op ovenpå, og så tager jeg nogle af de der billeder ned væk, altså sådan fra væggen, ikke? Og så, først så gik jeg ind på min forældres værelse, og så tog jeg bare sådan, fordi jeg gider sgu da ikke ødelægge noget, som der er sådan, du ved, sygt værdifuldt, ikke? Jeg vil bare gerne vise hende, hvor sur jeg er. Så tager jeg sådan en gammel bog, der ligger på hendes natbord. Og så sådan smadrer jeg den lige så stille ned i jorden. Så bare ligger den, så hun kan høre det nedenunder, at jeg sådan, du ved, gør noget op ovenpå. Den gik ikke i stykker, bare lige. Og så går jeg så ud, fordi jeg stadig er sur, så tager jeg nogle af de billeder, jeg selv har malet, ikke også? Og så kaster jeg dem bare ned på jorden. Der er sådan været 5-10 billeder, der kommer ned på jorden, ikke også? Og så går jeg så væk ind på mit værelse, og så
sådan går jeg så ud igen, for jeg har stadig gerne givet at have min fucking telefon. Jeg har ikke fået den endnu. Og så sparker jeg så til de der ting der. Og så sådan, jeg ved, det der træ der under døren, ikke også? Der ligger sådan noget træ under døren. Ja, det går så i stykker. Og så flyver det væk på gulvet. Og så, så bliver hun sgu, hvad var det, du lige ødelagde? Og sådan, det ved jeg sgu da ikke. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så er hun sådan, så kommer hun så op og ser på det. Og sådan, hun gider sgu da ikke, at jeg fucking ødelægger det, ikke også? Og så, så sætter jeg den på igen. Fordi jeg får sådan lidt dårlig samvittighed. Ja. Don't judge me here, okay? Jeg var lidt meget sur. Og så kommer min far så hjem, og sådan, jeg er low-key bange for min far. Ikke også, fordi han er fucking sur, han er lidt ligesom mig. Og sådan, du ved, ja. Og så, han skiller mig ikke engang ud, det er nok ikke noget af det værste, det er det, fordi sådan, du ved, jeg vil gerne have beef med bro. Altså, kom nu, start noget op, jeg vil gerne sige, sådan, de ting, som der fucking gør mig ondt, som han gør, sådan, siger alt muligt lort til mig, og sådan noget, der er lort, ikke også? Jeg vil gerne sådan, du ved, sige til ham, at han ikke skal fucking tage min telefon om aftenen, han skal ikke bestemme, hvad jeg gør, og sådan nogle basic ting, ikke også? Jeg synes, det så lidt goofy ud, at det ene var længere end det andet, sådan der skal jeg lige prøve, så vi kan fikse det her. Det var vist det, vi kunne gøre. Yes. Okay. Det ser bare lidt goofy ud, det er lidt lyser herovre, men det ligger man ikke til. Vi skal også lige huske at blende det lidt på knappen, fordi ellers så ser det mærkeligt ud. For jeg gider ikke rigtig have kant. Og jeg hader seriøst at se på folk, der har kant. Det er sådan, bare nej. Stop. Hvis du ikke kan finde ud af at blende det ordentligt, så lad være med fucking at lave makeup, ikke også? Også fordi det ser jo pænt ud i ansigtet, men så det gør sådan noget. Jeg er okay færdig med den her storytime. Jeg har lige nogle enkelte ting, jeg gerne vil sige, ikke også? Jeg er ikke færdig med mit ansigt, så sådan, I får lige lov til at se det sidste, ikke også? Men så, min veninde, hun er jo fucking fuld, og så siger hun så til mig sådan her i morgen, for jeg ringede til hende, efter at have fået min telefon, for jeg sagde undskyld. Men jeg mente det sgu ikke. Jeg tænkte mig at gøre det igen. Og så, siger hun til mig, at hun sagde til sin far i bilen, at hun bare var pisse fuld og sådan noget. Og så hendes far har så alle mulige videoer af hende, så der bare sidder og fucking mumler. Jeg sværger ikke, at jeg elsker hendes far, han er fucking sød jo. Men sådan, hun sagde også, at han godt kunne være lidt ligesom min far, så sådan, det er jo ikke så godt. Men hey, det skal ikke mobbes. Det tager så lang tid der. Jeg er sådan begyndt at putte lidt på min jawline, fordi jeg ser det sådan lidt mere snatched ud. Bro, hvorfor ser det så mærkeligt ud? The fuck? Jeg har lukket glemt. Jeg ved ikke, hvor min fucking nose contour brush er henne, så nu prøver vi den her. Det er egentlig til concealer, men det er lige meget. You know what? Jeg bruger alligevel en beauty blender til min concealer. Prøv at tage fra sådan her nu og her. Så ja. Jeg tror, det går. Hvis ikke, så finder jeg på noget.
Jeg skal low-key starte på en ny skole, fordi før der gik jeg jo ind på Viborg Privatskole. Jeg sidder lige og ligger min gamle skole, men jeg går der ikke mere. Jeg skal snart starte på en ny skole, hvor jeg gik før også. Og det er lidt sådan en dårlig skole, men det er bare fordi, det ligger tæt på. Og sådan, jeg har ikke lyst til at gå på en skole, hvor jeg alligevel ikke kommer. Og så at mine forældre skal betale for det. Det er sådan 3.000 om måneden. Så det synes jeg ikke, de skulle betale for. Jeg gider hellere, at de betaler for sådan et eller andet andet. Også fordi, hvis der skal gå på en skole, så skal jeg bruge mine tøjpenge på at komme derind med bussen. Og jeg vil gerne bruge mine penge på tøj. Så sådan... That was the makeup. Now I just need to set it. Fordi... jeg vil gerne have det fucking holder. Jeg gør lige sådan her, fordi at, jeg bruger hårspray, og jeg gider ikke, at det kommer i mit fucking hår. Så... Nice. Ved du hvad, det skal ikke gå. Jeg skal ud og spise med mine forældre i aften. Lækkert. The fuck? Little lip liner. Nå, men jeg har lukket også fået skærmtid. Mere skærmtid. Jeg har 5 minutter på sociale medier. Altså sådan, det er jo bare lækkert. You know, that was it for today's video. I hope that you would like and subscribe, because, you know, I wanna get like more followers and like, you know, give you guys some content. I'm sorry that I didn't post so much before. Like, my bad. Men jeg har ikke været i skole i fucking 2-3 uger. I en måned faktisk. Jeg har ikke været i skole. Så, my bad.